Hej, det er Felipe, og velkommen til min YouTube-kanal. Vi skal Marvel's Vols på min main og ATG-account på en ny gamerskærm, som jeg har fået af min mor for i dag. Det er jo elegant at købe. Godt sted, ja. 2200. Rigtig god Samsung gamerskærm. Fordi mit tv, det gad lige pludselig ikke, og vi spillede, der kom kun lyd. Så nu har jeg fået en ny gamerskærm, så dejligt. Så nu skal vi jo Marvel's Vols. Lad os se, hvad vi får. Det er Dimension 5, og på anden account er min 6 Worlds. Kun 3 sejre, fordi jeg gad ikke spille 2-8. Det var simpelthen for tryhard i nat, jeg spillede Rivals. Og på 3. kampen har jeg åbnet, og der fik jeg faktisk okay gode Worlds. Der fik jeg faktisk Cold i min hero pack. Så ja, kommer også en hero pack i den her video. Vi er på ATG'en, der håber jeg får fod nok til at kunne lave den på den account. Så lad os se, hvad vi kan få på main accounten her. Det er det samme, som jeg fik på min 3. kamp, så ja. Lad os se, hvor vi her er PK 83. Ikke det bedste. Og ja. Så lad os se, hvad vi kan få her en endnu en 15K. Der er ikke bort. Fik jeg lige en besked. Nå, fik jeg ikke noget. Fik Hoffmann 81. Ikke noget godt ellers. Så har vi 2.15 kom mere, please. Der er board, der er måske walkout. Nej, så er vi 84. Ja, 84, det er fint. Der er sådan noget andet i pakken. Der er kommet et team of three bud, hvor der er en babbe og sådan noget. Så lad os se, om vi kan få nogle gode. Der er stadig ikke Wubber derude. Kommer lige promo i morgen aften, så er jeg. Kom så. Igen. Board igen. Brasilien. Og Grafinha, fint nok. Og jeg er kvalet på min account nu. På den account er jeg kvalet. CVL, så ja. Det er fint nok. Så har vi to. Jeg tror det er 25 eller sådan noget. 25 pakker. Lad os se, hvad vi kan få. Please. Vi har fået nogle gode boards. Her er der ikke boards. England, målmand, det er... Okay, hvor er det? Ja. Masser af spil til klubben, og der er også kommet nøglekampe. Det prøver jeg at lave også, så kan det være, der kommer en video ud med det på de to, på main ATG senere. Det kan være. Nå, lad os se sidste 15K. Eller 50K. Et board. Så er det parerer. Nå. Det var ikke de bedste Vials of Halls. 3000 coins, det tager jeg da. Jeg synes faktisk, det er fin kvalitet og fin billede. Nå. Minihavnen, ja. Yeah. Det var ikke de bedste Marvel Awards. Det var 5. Demo Awards. Så ja. Det er faktisk bedre Awards på min 3. account. Der kommer der ikke videoer fra, for det er bare en hygge account, hvis jeg lige har brug for at... En pause for de to Twilight account på main ATG. Så kan jeg bare sidde og chille lidt på den her 3. account. Og det er ikke meningen, at jeg skal kalde til weekend igen, men jeg har allerede spillet 2 VLs på den her account. På min 3. account, så ja. Og lad os se, vi kan få på ATG, der skal jeg have noget højt i foder. Den er den der. SPC, ja, der mangler ikke så meget. Men jeg mangler lige i hvert fald 86 eller sådan noget. Der kommer noget out of position. Out of position. Kommer der lige promo om 1 dag 4 timer. Spændende at se. Det er en ny 20 to week. Mbappe og Dembélé og nogle gode ting faktisk. Så lad os se. Jeg får kun til 3 sejre her, så det er ikke de bedste pakker, jeg får. Så skal jeg have højt ved fodret. Jeg tager selvfølgelig den mulighed med 6 pakker. Vi får ikke det, vi plejer, fordi vi får ikke 8 sejre. Men vi får 2 25 og 2 Jumbo 26. Så ja. Nu må vi se, om vi får nok til, at vi kan lave den hivepakke. Jeg fik Cole på min 3 kamp, som jeg har sagt. Det var fint. På main fik jeg en for Saudi-Arabien, så det var lort. Om det er Al-Shabaab der. Nå, 4 pakker i stedet for 6. Hvis jeg har fået 8, så har jeg fået 6 pakker. Så ja, det er ikke så godt. Så lad os se. Vi tager først de her. Jeg tror, det er en 7,5. Nej, er det 5 pakker? Det ved jeg ikke. Nå. Får jeg bort minimum her. Frankrig, please. Hvis det er midt. Okay, få kommer an. Få kommer an. Det er top. Jeg kommer ikke til at... Jeg tænker, jeg kommer til at bruge. Det gør jeg ikke. Kommer til at bruge, hvis vi ser en 2-1. Nej, okay. Mine walkout, det klæder jeg ikke over. Jeg håber dog, at jeg kan få en til. Så minimum, så jeg kan lave den der SPC. Kom så, please. Det er godt her. Kan vi få en Wubbaker?
Åh, for har jeg en Stumping Yang, som jeg også fik på mit tredje account. Jeg tror, jeg har ham i foråret, så vi kan sælge ham, tror jeg. Ellers er det på main, jeg har ham allerede. Jeg vil have ham allerede foran, så vi kan faktisk sælge ham. Han går bare ikke for noget, tror jeg. Han går for discard, tænker jeg. Gør han ikke? Eller sådan 20k måske. Kan godt få de coins ud af ham. Det kommer ikke til at bruge ham, og han er ikke nok til at spille. Han går for 10k, han går for discard. Jeg tænker bare, hvis jeg sætter ham til 11k. Så kan Lulu, og så må vi se, hvad vi kan få i de sidste to Jumbo guldpakker. Kom så, please. Vi er nu en board i hvert fald. Der er ikke engang board i den her. Japan, det er ikke godt. Jeg håber, vi kan lave hypopakken. Det håber vi kan. Få nogle coins. Jeg så ikke, hvor mange det var. Det var i hvert fald gode coins. Han blev solgt. Kom så, please. Minimum board. Minimum board. Kom så, board. Ingen engang board heller. USA. Det er lort. Det er Adams. Ja, det er ikke det bedste i Rivals Wars. Hvis jeg ikke kan lave hivepakken, så prøver jeg at se her, om man kan lave nøglekampe. De spil, jeg har fået i klubben her. Og så, hvis jeg kan lave hivepakken, så kommer hivepakken op i en separat video. Så jeg lige, om jeg lige kan lave den uden. Jeg har jo Rooney i den, men Rooney indsender jeg ikke. Det er det her hold, jeg vil indsende, ikke? Det kommer ikke til at ske i hvert fald. Så vi kan indsende de højrettede ham her. Og Falcao. Og Suarez. De er okay højrettede i hvert fald. Jeg tænker dog ikke, jeg kan lave den lige, fordi Mungyang indsender jeg dog ikke. Men vi tæt på godt at kunne lave det, men jeg indsender ikke det. Det her hold, det gør jeg ikke. 83. Så vi skal se, om vi kan lave nøglekampe. Uanset hvad. Så jeg tænker, det var for den her video her. Jeg kan ikke lave den her. Jeg prøver at lave nøglekamp, og så prøver jeg at lave den senere. Og så kommer det i så en anden video også. Men ja. Tak. Jeg vil sige tak for, at I så med. Er der ikke kommet nøglekamp? Er det først senere? Jeg tror også det er først senere. Ja, det er først senere. Ja, men jeg vil sige tak for at I så med. Like og subscribe og alt det der, så ses vi bare i min næste video. Hej hej.